Hej alle sammen, det er Harman her, og jeg vil så gerne lave en hurtig vlog, hvor jeg siger, at det her i torsdags, tror jeg det var, der var det, at det var den sidste forelæsningsdag, ergo at hele december måned, så er vi fri, eller forelæsningsfri hedder det så, hvor vi så skal arbejde på projektet. Og lige nu, så har vi sådan noget rimelig godt langt, altså vi har lavet de forskellige programdele. Vi mangler bare lige at så programme funktionalitet, når vi er ikke 100% færdige med dem, men næsten færdige. Vi har lavet GUI'en i det. Vi regner ikke med at lave mere på GUI'en. Måske kommer man på, om vi skal have nogle former for, hvad hedder det, design i det. Det ved jeg så ikke, om vi skal have, som vi havde så lært i vores, hvad det hedder, design interaktive systemer, eller, ja, som vi havde lært der. Det ved jeg ikke, om vi skal have med endnu. Vi havde lidt med, men jeg ved ikke, om vi skal have det med. Men vi er sådan godt på vej. Jeg håber, vi kan nå det inden den 21. Oh, damn. Når man lige kommer i tanke om det, så har vi kun 21 dage eller sådan noget tilbage. 20 dage tilbage, før vi skal blive, før vi skal aflevere det her, og vi er ikke sådan noget så langt i rapporten. Shit. Men jeg håber, vi kan nå at blive færdige med. Men nu ser vi. Men det er jo sidste forelæsningsdag. Så derfor så er vi, ja, skal bare arbejde på projektet. Og så skal vi også øve os i de forskellige fag, den der og den der. Og det skal lige siges, at vi fik at vide i den der, at der er nogle multiple choice opgaver, og nogle af de multiple choice opgaver, der er det så, at det er næsten halvdelen af hele eksamen. Altså man får 100 point, 50 af de point der, det kan man få ved hjælp af de der multiple choice, mens der er nogle af opgaverne, som er sådan en halv, eller hvad hedder det, korte svar på, mens der er nogle andre, der, som er sådan mellem, og nogle der er lange svar på. Så dem skal vi også have lavet. Jeg tror, det bliver nemt. Det sværeste bliver nok at kunne huske alle de der ting, fordi at vi ikke må have bogen med. Vi må ikke have nogen form for noter med. Så det bliver lidt svært at kunne tænke noget med den der, eller kunne huske noget fra den dag, fordi det er en kæmpe bog, og det er svært at huske alle de forskellige ting. Men den der, den bliver måske lidt lettere, fordi at den må vi gerne tage en bog med, og alle de noter, vi har haft med. Og så er det jo, at, vi skal også have vores system development. Den skal vi også have med. Systemudvikling, den skal vi også have med. Det er også det samme, hvor at, vi har nogle former for multiple choice opgaver, hvor at, jeg mener, der kommer nogle spørgsmål, som vi ligesom skal skrive nogle korte svar til. Ellers så kan man se, at jeg har lidt rodet her, men det er fordi, at jeg skal have organiseret de forskellige ting. Altså man kan se, at nogle af dem, de er noget med projektet at gøre, nogen har med algoritmer at gøre, nogen har med dev at gøre, nogen har med systemudvikling at gøre, og sådan noget, så skal jeg lige organisere ordentligt. Og en aller sidste ting, det er, at det 1. december, det sneer ud. Eller, det er sneet siden nat, så så ja, det er en kort videoblog. Så ses. Peace.